Portos Aerial Survey. Er det rigtigt sagt? Det er det. Og vi har fået lov af Ove Jensen, driftslærer på Egeskov, at filme den her rapsmark. Det kommer til at foregå med en drone, hexacopter, og med en RGB-kamera med en særdeles høj resolution. Den har vi det problem, den har ikke noget sådan, så det er del, hvordan at man griber det an, hvordan man sender sådan en drone afsted, og hvordan Martin styrer den. Vi har jo ønsket, at de har været ejer af et NIR-kamera, som tager nærinfrarødbilleder, men nu prøver vi med deres droner og RGB-kamera. Med et nærinfrarødkamera kunne man have set klorofylindholdet, altså lave en såkaldt NDVI-måling, hvor man kan tolke klorofylindholdet, / biomasse på planterne og se deres, man kalder det, afgørelseshælpe her nu, man kan se, hvad det næringsindhold er i. Men ud fra farverne på et NDVI-kamera kan man kun se den samme udstråling. Det vil sige, at man kan ikke se, om det er fordi den lige er vandmarken, gødningsmarken, eller der er en anden sygdom af planten. Og det er det, man mangler at få udviklet. Og det er sandsynligvis også derfor, at sådan et firma som Portos Aerial Survey ikke ejer af sådan en kamera, fordi man kan simpelthen ikke anvende det til noget brugbart endnu. Men ikke desto mindre, så er det, at mange, som udtaler sig positivt omkring det her, vil sige, at det er det, der er den største fremtid, når man først har fået lavet nogle applikationer og nogle sammensætninger, så det kan bruges. Så og alle de der små prikker, det er der, hvor den har tænkt sig at tage et billede. Det er 50 meters højde, og der er 20% overlap mellem alle billederne, så vi er sikre på, at hele marken er dækket. Så man forprogrammerer det hjemmefra? Ja. Hvor lang tid tager det? En halv til en time efter. Og så vi skal skifte batteri og sådan noget. Hvor lang tid tager det at få eller sætte de punkter ind? Det tager en halv time. Men du sætter den til automode, ikke? Jo, det gør jeg. Ja. Det kommer til at gøre fuldstændig af sig selv. Jeg tænker på, Martin, er det sådan, at fordi nu du laver ved en overflyvning i en eller anden bestemt højde, nu gør du ikke det? Jo, det gør jeg. Kan vi gøre det sådan, når vi er færdige, sådan at vi kan dykke ned og lave nogle tætte billeder, eller nogle billeder på close up? Ja. Hvad var din seneste opgave på det her, med det her? Det var en rapsmark, vi var nede og... Nej, ikke raps, det var majs. Hvor der også var blevet fejlsprøjtet, så man faktisk kunne se, at der var stor forskel i højden på planterne. Okay. Hvor vi overfløj en 5-6 marker der. Okay. Var det timelønner, I fløj på det, eller var det
Der havde vi regnet ud også, hvor meget tid vi skulle bruge på det. Og så sådan give dem en pris på det, ja. Ja. Et tilbud på det. Ja. Vi går sådan og tænker meget nu, hvis man siger, at man skulle bruge det i landbrugsøje med, så i fremtiden, hvordan man skal prisfastsætte sådan noget. Så altså, i landbrug, der tænker man jo hektarpris, ligegyldigt hvordan man vender og drejer det. Ja. Altså, vi regner tingene ud efter en timepris, men det kan vi jo bare gøre. Mm-hmm. Altså regne ud, hvor lang tid det tager at overflyve en hektar, og så regne det om. Det kunne jo være sjovt, altså ikke sjovt, men det kunne være interessant. Altså nu kan vi sige, nu udfører vi den her funktion her, så hvis nu er det her jo sådan set en fiktiv case, men hvis I kunne lave en regning, altså kunstig regning, det lyder lidt forkert, men lave en regning, som viser, hvad det faktisk vil koste her, den her proces her. Ja. Også som vi kan bruge som billede, fordi vi skal jo ligesom bruge det som som noget dokumentation for, at det kan være noget brugbart, og hvad det altid vil koste. Ja. Også inklusive den der procesbehandling, der er i det bagefter, for der er også nogle timer af det jo. Yes. Vi prøver at starte. Så skal vi nok lidt væk. Sådan. Så ved den, hvad den skal. Så flyver den op i 50 meters højde her fra kameraet lige ned, og så følger den ellers den rute her på 114 punkter. Okay. Hvor den tager et billede hver sted. Billede hvert sted, altså hvad mener du med hvert sted? Altså? Det er punkt derhen af. Altså, jeg har du har simpelthen et gitter hen over hele marken. Okay. Så den flyver med de der 20% overlap. Og, okay. Kan man følge den der på skærmen nu? Det kan man. Nu skal jeg lige udenom her kassen her. Den gule prik, det er der, hvor den er. Og alle de orange felter, det er de steder, den har tænkt sig at være. Og det er lige steder, den har tænkt sig at tage billeder? Ja. Ja, altså den har simpelthen fået besked på at tage billeder af lige der krydser der? Ja, der er sådan et værktøj i programmet, hvor man simpelthen siger, at vi skal flyve i den og den højde med det og det overlap. Okay. Så regner den ud, hvor meget plads der skal være imellem, og så tilpasser man antallet af rækker og kolonner efter. Hold da op. Ja. Hvor lang tid har du brugt på at forberede det her? En halv time. Ja, det har taget en halv times tid. En halv time at taste det ind? Ja. Og det er den eneste måde at gøre tingene på? Der er ikke nogen... Med det her udstyr, ja. Jamen, jeg tænkte på, om der kunne have været en måde, nu er det for eksempel, da jeg sendte kortet, altså jeg har jo tastet ind på Krak der, jeg sendte det til dig, om du bare kunne have med et klik have gjort det? Ikke sådan, som det fungerer lige nu. Nej. Det her program, det er et producenten af udstyret selv har udviklet specielt til det her. Okay. Så det er en lille smule omstændigt. Man skal hente det her billede ind, og så skal man definere 2 af hjørnerne med nogle GPS-koordinater, så den ved, hvor den er henne. Okay. Så er den vist i gang dernede. Den har taget det første billede. Den starter først op nu med at tage billeder? Ja, den starter nede i det hjørne der, så herop, en gang til siden, ned igen. Okay. Og så en slange dernede over. Okay. Nå, det vil sige, den har så bare, altså, og du holder jo her, fordi at det er jo her vejen, det er her, du kunne parkere og sådan noget. Ja. Og jeg har målt efter, at her, hvor vi står ned til det fjerneste hjørne, der er omkring 850 meter, det ved jeg, radiosenderen godt kan række. Ja. Nå ja, så, det er også noget der, ja. Hvor langt kan de række? Jeg har været op på omkring de der godt 800 meter, uden problemer. Der er et eller andet... Der er ikke billede på den. Billedforbindelsen er meget dårlig i forhold til, men... det vil sige, Martin... Men den kan godt række. Hvis nu jeg kan se den, og det skal jeg selvfølgelig. Hvis nu at vi tænker... Nu tænker vi større. Hvis nu vi tænker Rusland, og vi tænker 100.000 hektar, eller 500.000 hektar, og vi vil anvende sådan et sted der. Hvad gør man så, hvis man siger, at nu har vi en eller anden idé om, at hvordan går det ind med vores majs helt ud den anden ende? Er der nogen, der er ved at høste den, der ikke har lov til det? Og så sender vi en drone afsted der. Hvad gør vi der? Jamen, så skal man nok have noget lidt andet udstyr end det her. Det vil sige, det er fåser? Det er fåser også, ja. Man kan få nogle droner på et par
par meter i vingefang, som så er fastvinget. De Okay. kan flyve op til et par timer lige derhen, hvor man har lyst til. Okay. Og de bliver blandt andet brugt til grænsepatruljering ved jeg, i USA, Okay. hvor de simpelthen kan flyve ud både med termisk kamera og alt muligt. Okay. Så der skal man nok op i noget udstyr af den kaliber. Ja. Problemet med det, sådan et sted som her i Danmark, er, at man må ikke flyve uden for synsvidde. Nej, det er rigtigt, ja. Man skal have visuel kontakt med den hele tiden. Det vil sige, at man kan ikke bare sende den afsted og flyve 2 timer i den retning. Nej, nej. Kommer den derop? Jeg ser, det kan fange den. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan fange den med den her. Jeg ved ikke. Jeg finder ud af. Gør jeg det? Nå, det er der. Op i gang. Hvordan med vind? Kan den godt få nogle gode billeder? Man skal tage et billede. Men det kan godt være, så den skubber er lidt. forholdsvis stabil. Okay. Og den kan flyve i op til 10 sekundmeter. Det er meget godt. Det er de lover i støden i dag. Ja. Og forløbig har den ikke brokket, så der er sådan en fin advarsel, der siger til mig, hvis den blæser for mig. Har I tænkt på de der fixed-wing? Er det noget, der er inden for jeres... noget, I tænker og påtænker at købe, bruge til noget? Igen, hvis det viser sig, at der er et marked for det. Altså, vi har købt den her, fordi det var den, der er bredest, kan man sige. Altså mest alsidig. Den kan lave de her opmålinger, markoverflyvninger og alt sådan noget, men den kan også bruges til inspektionsopgaver og andre ting. Men hvis man har nogle større opgaver, så er det klart, så skal der måske noget andet udstyr til, og hvis der bliver tilstrækkeligt mange af dem, så kan det også betale sig at købe udstyr, det er klart. Ja. Men jeg kan så også forstå de der fixed-wing der, det var også det, han sagde ved Jesper Rasmussen, at de laver heller ikke nær så gode billeder. Det gør de ikke. Det er også den store forskel med den her musikken i kameraet er væsentligt bedre. De køber ikke samme opløsning, men linsen og så videre på sensoren på vores er væsentligt bedre. Ja. Når du kommer hjem med de billeder, hvor lang tid tager det at klippe dem sammen? Jamen, hvis de skal sætte sammen, så tager det en 3-4 timer eller sådan noget. Så går vi lige hen og så... Hej Buster. Ikke på det første batteri. Den vælter, det er din cykel. Nu har jeg så bedt den om at komme hjem, så flyver den automatisk derhen til den der. Det mangler batterier. Hvor lang tid kan den? Det kommer meget. Var det opladet, det der? Eller? Det var det, ja, men den havde modvind Kom. på at komme hen til det, skulle starte, så det tog lidt ekstra tid. Det kommer meget an på, ja, hvor meget det er. Sådan kommer det. Hvor meget det er på at kompensere hele tiden for at være stabil. Den er ved at tage billeder, den er ved at løbe tør for strøm, så den er på vej tilbage nu. Ja. Nu kan se, den kommer der. Nu se, så... Jamen så han har batterier ligesom, altså i alt andet. Så skifter han batteriet. Så nødlander den bare, eller hvad? Nu se, så prøv at se. Ja, jeg har aldrig vidst, at den løber tør, så falder den ned. Den lander ikke før, den bliver Så Ikke så nu vigtigt. man kan se hele ruten der. Der er det hele tastet ind, så kan han få den Men hvis den, og så er den krydser, hvor den har fået viberen til tilbage. hvis den kommer uden for radioforbindelse, så venter den 10 sekunder på at se, om den kan genetablere forbindelsen, og så flyver den enten hjem eller lander der, hvor den er. Hvor præcis er den inde, når den lander? Lander den præcis samme sted? Den lander ikke, før jeg gør noget, men inden for et par meter. På vej.
TV-avisen. Nej, hvad var det for et program? Det var da en af de gode sendtider, jo ikke? 21 søndag. 21 søndag, ja. Og så fortsætter du den, når den slap. Hvad så havde den eller var det bare det halvfyldt batteri, der var på? Nej, det var fyldt faktisk, men det blæser en del, så den skal bruge noget mere krudt på at kompensere. Okay. Hvor mange batterier har du med dig? Jeg har 4. Nå. Altså når vi den nok. Ja, det er også den bredeste del af marken her. Den snæver jo ind dernede. Ja, det render en kilo sammen, ja. Så der tager vi at række på kortere og kortere tid. Ja. Det er noget 20 billeder på det første. Hvor mange var det det hele? 114. 114. Og den flyver 50 meters højde? Ja. Hvordan, Martin, hvad er nemmest med de billeder, der er på NKSB? Ja, det er De fylder. du kan læse. Det er det, vi skal. Jeg er bange for, hvis du sender, så brænder du det sammen. Ja. Og du kan jo ikke sende det på mail, kan du det? Nej. Og så må det NKSB. Det kan godt være, at det måske, hvis det, nej, det kan godt være, at det måske var nemmere på en USB. Det jeg tænkte på, det var, fordi jeg vil gerne gøre det på e-skolen, sådan så de kunne læse det ind, fordi at jeg skal også lige have lavet log. Den ligger hjemme som en logfil, og den kan jeg lave om, sådan så man får et spor ind i Google Earth. okay. Du kan se, hvor de billeder er taget hen, så du kan se, hvis der er noget galt på billedet på 47, så kan du se, hvor 47 er taget det her. Så kan du se, det der, så det skal gøres individuelt for hver flytning. Ja. Men det kunne også være fedt, hvis man engang nåede frem til den situation, hvor alt det her det kunne automatiseres på en eller anden måde. Så kan man altså skubbe til. Hvor tror du det svageste led er? Svært at sige. Det er et sted midt imellem teknik og lovgivning, tror jeg. Tror du det? Fordi, altså, Nu tænker jeg i forhold til landbrug. Det er software. Det er software, ja. Det er fordi, vi kan tage alle de billeder, du skal bruge i dag. Men problemet er at få noget til at læse dem automatisk. Ja. Altså, Hvem så har vi 114 billeder, og der er nogen, der skal sidde og kigge på de 114 billeder. det er jo ikke meningen. Det er slet ikke meningen. Det bliver vi nødt til sådan, så der er ligesom ikke rigtig noget, der Hvad er det for en type mennesker, der skal kunne lave sådan noget? Det er datafolk, eller? Ja, det er det jo, men de skal jo også have en vis forståelse for, hvad det er, vi render og laver her. Ja. Altså, det skal være nogen, der ved, hvad landmanden gerne vil have ud af det i sidste ende. Ja. Men det er jo i virkeligheden sådan nogen som Rasmus Nyborg og så Listan Jesper Rasmussen, som kan fortælle det, fordi de er jo sådan set mellem dig og os og så videre. Og så dem, som skal lave tingene. Ja, altså det er nødt til at være et samarbejde med nogen, der har forstand på landbrug, hvad vi skal have ud af det her. Og nogen, der har forstand på software, som kan få det til at ske. Så det er simpelthen interessen i det, fordi at vi kan sige, at nu tænker jeg for eksempel på Apple og Steve Jobs, og vi tænker op på Microsoft og alt det, de har kunnet, men det er fordi, de har haft interesse i det. Ja. Og så har de kunnet skyde kapital nok i det. Nu vi har jo sendt en mail til Miljøministeriet for at få sat gang i noget her. Simpelthen, hvor vi simpelthen har skrevet kort og godt, og vi har skrevet for vi mener, at det her det kan være vendepunkt for dansk land. Må at drive land, men også for hele taget for dansk landbrugsøkonomi.
kommer i en situation, hvor de har svært ved at øge deres indtjening. Og det kunne sådan set være en mulighed til at det kan også skabe nogle arbejdspladsmål. Ja, det er så spørgsmål. Altså, det er helt dyrt. Jo, men det er rigtigt nok, men der er jo trods alt nogen, som skal sørge for nogle ting. Det er i hvert fald en ny type.